Kong Knud den Hellige foran domkirken i Odense, hvor hans jordiske rester ligger til skue og gemmer på en drabelig historie. Altså, vi er her i den aller tidligste del af middelalderen. Knud, han er kommet til tronen i 1086, eller 1080, og sidder altså som konge i Danmark i 6 år frem. Og det bliver nogle meget turbulente år, han kommer til at være konge i Danmark. Knud ønsker at generobre England og genskabe det store nordiske imperium. Han samler flåden ved Limfjorden, tæt på Akersund, hvor han har en kongsgård. Men den tyske kejser volder ham så mange problemer i Sønderjylland, at flåden ligger stille i 3 år uden at komme afsted. Størstedelen af flåden består af bønder, og de er sure over ikke at kunne komme hjem til deres jord. Modviljen mod Knud vokser, og han må flygte hele vejen op gennem Jylland og til Fyn, hvor han gemmer sig på sin kongsgård. Samtidig så sender alle jyderne en masse folk til Fyn og truer med at plyndre og hærge hele øen, hvis ikke også de støtter det her oprør mod kongen. På et tidspunkt lykkes det kongen at komme over i Albani Kirke, hvor han er til aftenmesse. Man kan se, at nu bliver kirken pludselig omringet. De kan ikke komme ud af kirken efter den her aftenbøn. Så de skrifter hele natten og gør sig i virkeligheden klar til at dø. Og vi har beretning af en engelsk munk, der skriver Sankt Knuds Krønike. Han fortæller os om, hvordan at man inde i kirken på skift sørgede for at forsvare portene, samtidig med at man på skift knæler op ved alteret og bekender sine synder. Til sidst så kan man altså ikke holde angrebet tilbage længere, og så bliver kongen ramt af et spyd i hjertet og dør på den sæt, mens han ligger og knæler foran højalteret. Og Eleanor fortæller os, at efter kongen ånder ud i armene på hans bror Benedikt, så falder han om på højalteret med armene ud til siden og ligger som en anden Kristus deroppe. Allerede i 1090 piller man knoglerne op af Knud under Albani Kirke, og så bliver det lagt over i krypten på den nye store stenkirke, Frådstenskirken, der senere bliver til Sankt Knuds domkirke. Men man kan næsten ikke undervurdere den betydning, det ender med at få i Odense. Sankt Knud går jo hen og bliver Odenses skytshelge, og det kan man se masser af steder i dag stadigvæk. Han står nede på Flakhaven foran domkirken, og i vores våbenskjold er det jo Knud, der står med æblet og sværdet. Så han har sat sine tydelige spor mange steder i byen stadigvæk.